Er du så introduceret sådan? Ja, jeg er Markus. Ja, mit navn er Michael Novak. Jeg hedder Kasper. Hvad spiller du i filmen? Jeg spiller Patrick, Som er? som er en gut, som lige pludselig rejser til et 1000 år frem i fremtiden. Så ja. Og i den her film, der var jeg både manuskriptforfatter og skuespiller og klipper og geniet bag. Jeg var kameramand, så har jeg ved ikke, hjulpet lidt til rundt omkring, hvor der er behov for det. Jeg kørte bussen. Okay. Altså, hvordan dykker du ned i karakteren? Altså først så kigger jeg jo meget på min replikker, ikke? Og så studerede jeg på, hvem Patrick egentlig sådan rigtig var som en person. Han var meget fin, synes jeg egentlig. Han var sjov at spille. Er han ligesom dig i virkeligheden? På visse måder måske, men ikke så meget. Hvad var sjovt ved at lave filmen? Det sjoveste, det var nok helt klart de scener, synes jeg, i hvert fald med papkassen, hvor vi skulle deale med noget stridig for lille papkasse, som vi ikke kunne få større nogen steder, som ikke rigtig ville, som vi ville, og der var enormt meget vind på det tidspunkt også, som ikke rigtig bidrog til situationen, så det var nogle ret kaotiske scener. Så. Det var meget skægt at se hovedskuespilleren skulle proppe sig ned i den her lille kasse, det var komisk. Hvad synes du om at lave den her film? Det var sgu meget hyggeligt. Er der mere, du kan sige uddybende? Nej. Hvad var den bedste scene at filme for dig? Det var nok der, hvor jeg skulle afhøres, tror jeg. Altså, det var en meget god og sjov scene, fordi at selvom man ikke optagede, så fik man nogle sjove comedy moments, som jeg vælger at kalde det. Og der var du også spændt fast og sådan noget? Ja, der var jeg stadig spændt fast, ja. Hvordan var det at spille med de andre skuespillere? Ja, altså jeg synes det var meget fedt at spille med de andre skuespillere. Altså de var utrolig arbejdsomme og flittige og gode at arbejde med. Og altså som instruktør og som alt det der, så er det jo også et kæmpe bonus, når man arbejder med skuespillere, som er meget altså lærernemme og gode til at tage det seriøst og sådan nogle der ting. Så det var helt klart en bonus. Hvad kunne du bedst lide ved filmen? Jeg kunne bedst lide color grading. Den synes jeg var rigtig flot. Det tror jeg var den detalje, jeg synes var super lækker. Hvad synes du om castet? Var de nemme at arbejde med, og de andre skuespillere? Ja, det var faktisk meget nemme at arbejde med. Jeg fik mig nogle gode griner, vil jeg nok sige. Især med Michael. Hvad var den mest kaotiske scene af filmen? Det var nok den scene, hvor at... Nu har jeg glemt, hvad de hedder. De to fyre, de løber ind i et hus for at skyde Tom. Og den var mest kaotisk, fordi at det regnede, og det var koldt, og lamperne væltede, og der var mange ting, der gik galt. Så det var nok den, der var mest kaotisk. Hvad var den største udfordring? Den største udfordring, det var nok stort set alle udseender, fordi at der var en del problemer med vind og med mennesker, der gik i baggrunden og med alle sådan nogle der ting. Så det blev nogle ret kaotiske scener, for eksempel også den scene, hvor at, de skal ind efter Tom og slå ham ihjel. Fordi som sagt, så havde vi en del problemer på sættet den dag, i form af at det regnede, og det var koldt, og der var utrolig mange problemer med det. Også med at lave udseender med dyrt udstyr og sådan nogle ting. Jeg synes, det var meget sjovt og ganske opkvikkende. Jeg prøvede det meget voksen her. Hvorfor forklare den sjoveste ting, der skete? Den sjoveste ting? Det var nok, da jeg skulle prøve at hoppe ned i den der papkasse, men ikke rigtig duede. Jeg synes, det blev en super flot film, og jeg er stolt af resultatet. Og nu vil jeg gerne gå. Jeg vil gerne hjem. Simpelthen, jeg gider ikke det mere. I kan bare... Fuck jer. Hej. Se filmen. Mit navn er Markus. Hej, tror jeg. Og et eller andet måske, det ved jeg ikke. Må du gerne gå? Jeg går. Jeg gider ikke være mere. Hej. Og et eller andet.